borger på assistenskirkegården og sover. Har du nogensinde prøvet at begrave en? Man skal bare bruge en skovl og en gravsten. Om det er H.C. Andersen eller Natasha, der er masser af plads, ja. Der er masser af træer. Græs, du kan mærke gro under dine tæer. Støv fra urnerne, min mor er skør. Hun tror, at de døde, de er kæmpe store ører. Egern og fugle og en påskelilje. Skeletter vågner op, men det er ikke med vilje. Kun fordi, at der er en klokke, der ringer ved midnat. Sådan kan man lokke zombier og spøgelser og genfærd. Vælter ud over muren hen her på skolen. Og de er smurt ind i blodet. De har ingen hud tilbage på deres hoved. De står og spiser ræver og gamle kraver. Holder en kæmpe fest, så det brager. Men bagefter går de og gør rent. Så om morgenen, så er der altid pænt. Klokken 3 kravler de tilbage i seng. Tjek efter, hvis du kan holde dig vågen så længe. Røv, violer er blå i hovedet, du er lige så er der serveret, pladsen er reserveret til en, der fløj væk på en kost i august. Hunden der skider, pas på de ikke bider. Det ligger i poser og oser. Jeg pisker dig med min pisk, så der ikke bliver racist. Jeg har engang henrettet kartoflen Ejgil, og det var rimelig sej stil. Den blev flået og revnet, den blev ikke levnet, men den overlevede mirakuløst. Så fik den et kys og et kram, og der er kors overalt. Sådan kort fortalt, ved du hvad, så gjorde jeg det igen. Kottede pulsåren på Frejas lille ven. Den blev kogt og stegt i frityrer i store mængder af saltsyre. Men kartofler, de har 10 liv. Jo, så der er ingen grund til at pive. Tror du ikke på det, så prøv at nive dig selv. Kartofler, de er fulde af held.